satan. Hygge hejse, må jeg måske have nogle bølletæsk, hva'? Hvad fanden, mand? Står der og knæver og tærkel herude bag skuret, hva'? Hvad fanden snakker du om, mand? Ja, Tærkel siger sgu da, at du står og spiller den af på mig, mand. Er du fuldstændig ravn og sindssyg? Er du bøsse, hva'? Er du bøsse? Skal du have tæsk, hva'? Har du fået nok, din svans? Du kan sgu da ikke bare slå! Nå, vil du have en til? Knæp din mor i stedet, mand. Nu holder du kraftedeme og skingen i ro, mand. Fuck i. For satan. Så er det på tide at fuck af, mand. Laver du, unge Stuart? Mig? Det kommer til at gå ud over mig på mandag. Slap nu af, Terkel, og få lidt fise, mand. Og kom, skal vi gå ned og knæppe din mor?